Hej og velkommen til. Jeg har tidligere her på kanalen lovet jer produktnyheder, som vil blive vist her på kanalen før alle andre steder. Og det løfte, det er selvfølgelig tænkt mig at overholde. I dag kan jeg som en af de første i Europa vise jer den nye Skaber-serie fra Oase. Den første, fordi jeg som Oase-ambassadør i Skandinavien får tilsendt deres produkter før alle andre. Så glæd jer til at se med. Vi skal have noget vand i, og vi skal have noget trærødder og noget planter og alt muligt godt og dejligt. Det har været en travl uge. Jeg deltager i EM i aquascaping med det her akvarie. Så var jeg smuttet i Godmorgen Danmark. Hvis I er nysgerrige på at se lidt om det, så følg med på vores YouTube-kanal. Eller følg os på Facebook. Men det er jo ikke det, det skal handle om i dag. Så vi skal videre til Oase Skaberline. Vi kommer til at gennemgå akvariet, se alle de flotte detaljer, der er i det. Og bagefter skal der selvfølgelig noget vand i, og vi skal have noget trærødder og planter fra tropika. Så følg med og se, hvad det bliver til. Det skal nok blive sjovt. Glasset i akvariet, det er selvfølgelig Optivite. Det vil sige, at der er ikke noget, der forvrænger det, når man kigger ind igennem. De farver, der er rigtige, det er også dem, du kan se igennem. Billigere glas, det har sådan en grønlig nuance, så det forvrænger faktisk tingene lidt. Så det står ikke ultra klart, som det gør i det her. Hvis vi skal kigge på akvarieskabet her, så findes det i den grå, som vi har her, men den fås også i en sort. Akvariet kommer faktisk i 3 størrelser, fra en 60'er og en 90'er, og så op på 1 meter som det her. Der er touch på, det er dejligt. Så er der til værktøjet her. Magneter på. Der er selvfølgelig en smart udtrykshylde på til filteret her, så man kan komme til det. Og med en Biomaster, så har man jo det smarte forfilter, man lige hiver op. Whoopsie. Ned med det igen, og ind med den der, og det glider langsomt i. Lækkert. Man kan justere benene, selvfølgelig, så det står helt lige. Der er sørme med propper med også, så det står pænt bagefter. Og så inde bagved her, der er også gennemgang, så man kan få sat sit CO2 på, og hvad man ellers har af ledninger, der kan køre frem og tilbage. Og der er også en udgang nede bagved. Som aquascaper, så kan man godt lide at få sine filterslanger ud på siden af akvariet. Og så tænker man, hvad fanden, kommer de med en skabersæt? Og så er der ikke engang udgang der. Men det har de selvfølgelig også tænkt på. Man kan tage den her ud. Og med magnet. Sidder det pænt der. Og så er der plads til filterslangerne. Det er genialt tænkt. Som I kan se her, så er silikonearbejdet bare lige i skabet. Så det er kvalitet igen for Oase. Jeg er meget imponeret. Det var så en kort gennemgang af Oase Skaberline, den nye serie her. Så jeg tænker, at vi skal have nogle planter og nogle trærødder og lidt forskellige i. Så følg med her. Jamen, jeg har startet op og øvet mig lidt på forhånd, var jeg ved at sige. I går skulle jeg jo finde på noget at lave, og det blev Redmore-rødder, som jeg havde 3 stykker af, som jeg satte sammen. Kom Foamfix til at klistre dem sammen. Foamfix, det er en PU-skum fra Oase, som vi har brugt i tidligere udsendelser også. Den er uundværlig, synes jeg. Det jeg har gjort her for at få dem til at hænge sammen, det er godt med Foamfix, som sagt. Og et par gode sten i bunden, så bliver den også nede. Så det er dejligt nemt her, når man skal lave fjernsyn. Så vi skal have nogle planter ind imellem her. Der er en rod herover, som det er svært at se på den vinkel der. Men hvis vi gør sådan her, så stikker den sådan lidt ud her, så den skal vi have kortet lidt af. Så det tænker jeg egentlig bare at gøre med det samme her. Som I kan se her, så stikker den sådan lige lidt langt nok ud her, synes jeg i hvert fald. Så den skal vi lige have kortet af. Så vi prøver med en lille tang her. Og vi kan også have sadet den af, men så får man sådan et helt rent snit, og det ser altså ikke skide naturligt ud. Så nu ser vi, at vi kan få noget til at se naturligt ud, som den bare er brækket af her. Det bliver ikke bedre i hvert fald. Så det var det for det, og så må vi i gang med nogle planter. Jamen, vi skal have sat nogle planter ind på her. Dem har jeg tænkt mig at lime ind. Jeg har taget 2 slags her fra Tropika. 2 Java-bregner. En Trident, som er sådan lidt fin i det, som kommer bagved, og så en vindeløv. Hvis vi skal sige lidt om den her plante, så er den opkaldt efter Tropikas grundlægger, som fandt en mutation af den almindelige Java-bregne i 92, og det er faktisk den første plante, der er blevet patenteret i verden, akvarieplante. Så det var lidt fun facts, så lad os komme videre med skabet. Jamen, vi skal i gang med at lime nogle planter på, og handsker er altid en god idé, når man leger med lim, for så bliver man siddende på. Aquascaping lim, det er sådan en gelé-form, som er nemmere at sætte fast på planterne. Jeg tænker, at vi tager vindeløven her og sætter sådan for neden på roden her. Godt med lim ind der. Og så tager vi den finere Trident der bagefter for at skabe faktisk også noget mere dybde. Men det er godt med lim på, og så er det lige ind at få presset dem i her. Og hvor skal man så sætte de her planter? Jamen det skal man gøre, hvor man synes, det er naturligt. Og i det her tilfælde også selvfølgelig, hvor der stikker lidt foamfix op her. Så man får skjult det. Sådan der, så holder man den lige et sekund der, og så skal den nok få fat. Hvis man synes, der er for meget foamfix, der er boblet op, så er det jo nemt bare lige at
at rense det lidt af her, så det ikke stikker ud. Og ellers så er det bare at fortsætte ned i hullerne med planterne. Det er der, de sådan vil vokse i naturen. Der er ikke noget, der er ikke meget, der vokser sådan yderst på noget. Så vindeløven her, som man kan se, den er sådan lidt persilleagtig i enderne her. Og sådan lidt grov i det. En super flot plante. Og så har vi Trident her, som man kan se sådan i sammenligning med. Meget finere i det, og meget pænere end den normale jævepine, som jeg synes bliver for grov i det til de fleste ting. Så skal man op i meget store akvarier i hvert fald. Så den har jeg i hvert fald tænkt mig, og den kommer lidt højere op og lidt ind i roden her. Og så skal de jo bare ind og sidde fast. Det er vigtigt at huske sådan undervejs, når man står med det her lige og give planterne lidt vand. Især bregnerne her, de tørrer hurtigt ud. Så lige hvis man har for lang tid om det, så hold dem fugtige i hvert fald. Ikke? Så blev planterne limet på, hvor vi ligesom synes, de passede ind her. Og så skal vi have båret det hele over i akvariet. Og til det, der får hjælp af Mathias. Escapingnature.dk. Find ham på Instagram. Han bliver så glad. Og skal vi se, om vi kan få det over? Det ser meget tungt ud. Og så kan ja. Yes. Kæft, det bliver godt. Så fik vi roden over i akvariet. Mathias insisterer på, at der skal noget mos på, så det er han i fuld gang med her. Og lime på igen med kontaktlim, og han har husket handskerne, så han ikke bliver hængende. Så det bliver super godt. Jeg må nok give ham ret i, at det tilføjer nogle rigtig gode detaljer til akvariet. Der er mange måder at sætte et akvarie op på, altså til aquascaping. Her har vi valgt en formation, hvor man sætter det hele i midten. En ø-formation kan man kalde den. Den centreres omkring midten. Den er alligevel rykket en lille smule skæv for at vride det helt lidt. Man kunne også have lavet en V-form, altså hvor man bare har planter ude i siden og rødder, og så en stor åbning i midten. Eller så kunne man have lavet det fra det ene hjørne, hvor man ligesom laver en linje ned til det andet her. Der er mange måder at gøre det på. I virkeligheden handler det om at gøre det, man selv synes er flottest. Men hvis man ligesom bruger de her simple regler, som man også bruger inden for fotokunst, med det gyldne snit og fokuspunkter og alt muligt andet, så går det ikke helt galt. I et af vores tidligere udsendelser satte vi det her akvarie op. Som I kan se, så har det udviklet sig rigtig pænt. Vi gør stort set ikke noget ved det. Skifter lidt vand hver 14. dag. Klipper lidt planter. Så hvis I er interesseret i at se, hvordan det blev bygget, hedder det, så kommer der et link heroppe i højre hjørne, I bare kan klikke på, og så bliver I smidt hen på den video. Men vent til vi er færdige her. Det er vigtigt at få placeret roden i de rigtige vinkler, for man kan jo ikke ændre det bagefter. Her der har vi, så man kan sætte den enten sådan der, så åbner akvariet sig den her vej, men man kan jo også sådan rykke det op her. Og det synes jeg i det her tilfælde giver det bedste udtryk. Så det er sådan det bliver. Inden bagved kommer der noget substrat ned på glaspladen som det allerførste. Det er et super næringsgrundlag til planter, som har store rødder. Så vi skal jo have søjle ovenpå, så det er noget, man bruger under søjlen eller under en akvariegrus, hvis man af en eller anden årsag ikke vil bruge søjle. Men der er så mange fordele ved søjle, så søjle det er det, man bruger, hvis man vil have flotte planter. Vi skal jo så have klippet posen op, og vi har jo vores værktøj hængende her. Så det er jo bare smart. Så at klippe op her. Og igen, så skal vi have værktøjet på plads, så vi kan finde det igen senere. Den der vil vi gerne have ud, så væk med den. Og så hælder jeg det ned bagerst herinde, hvor jeg ved, der kommer planter, der har behov for det. Noget ekstra. Og hvor rødderne virkelig går ned i bundlaget. Så bare en lille chat derinde. Det er nok til de planter, vi skal bruge derinde. Så jeg tænker lidt Cryptogyne crispulata, som bliver sådan høje og sådan lidt mørke bronzefarvet i det. Og så nogle Nymphea lotus med nogle røde blade, som der også kunne komme op af baggrunden herinde. Så det er planen indtil videre. Så skal vi så have lidt søjle på. Det er sådan noget her. Og den er tung, men vi tager den her. Soil Powder modellen, den er lidt finere i det. Den findes også i en almindelig model, eller hvad man kan kalde det, hvor kornstørrelsen er lidt grovere. De kan det samme. Jeg synes bare, at den er nemmere at plante i den her, når vi skal have lidt mindre planter i forgrunden her, og det skal vi lidt senere.
så derfor har jeg valgt powderen til det hele. Så den skal i. Søjlen er et næringsbundlag, som sænker pH-værdien og også hårdheden i vandet. Og det gør det ideelt til de fleste planter og fisk, som vi bruger her i akvariehobbyen. Så hvis I ikke har prøvet søjle før, så prøv det. Det er virkelig game changer. Jamen, så er vi i gang med at fordele søjlen rundt her og godt ind bagved, så vi får noget, som planterne kan vokse i. Nu skal vi stadig huske at dusche planterne lidt en gang imellem, så de ikke tørrer ud. Brænderne er rimelig sarte faktisk, hvad det angår. Så i bundlaget drysser jeg lige nogle kapsler her fra Tropica her. Det er sådan små madpakker til planterne, det kan man sådan fordele lidt i bundlaget sådan rundt omkring. Og herude, der skal bare være nogle små, tynde planter, så der kommer ikke så meget søjle ovenpå, så det skal faktisk næsten helt ned på glasset, det her. Så, men det er bare at fordele ud i, man kan ikke give for mange. Ind i bundlaget kommer jeg så også ind i mellemlaget, kan man sige, ned i bunden. Der aktiverer jeg bundlaget med noget filterbakterie her, som gør, at bundlaget bliver levende og aktivt med det samme. Og det gør simpelthen, at man hurtigere får balance i akvariet. Jamen, vi skal smide de første planter i søjlen der, og bagved der skal vi have nogle Cryptocoryne crispulata, som jeg snakkede om før. Vi tager dem i en Want to Grow version af dem, så er vi sikre på, at de får den bedste start på livet. Jeg har en fuldvoksen model her fra et andet akvarie, som jeg lige vil vise, så man kan forestille sig, at det kommer til at dække baggrunden bag ved roden herinde. Og så kommer der en rød lotus på hver side også. Det tror jeg vil give et meget sjovt billede og skabe i det hele taget. Så lad os komme i gang. Jamen, jeg har nu taget dem ud af pakken og skyllet noget gelé væk, der sidder her. Og så er det egentlig bare at få dem ned i søjlen, og så vokser de og bliver store og flotte i løbet af forholdsmæssigt kort tid. Jeg vil sige, inden for 3 uger, så er de oppe i samme størrelse som de andre, hvis det går som det plejer. Og der kan man jo så også se den nye spæde plante her, og så hvordan den kommer til at se ud i det lange løb. Så har vi en Nymphea lotus, som under det rigtige lys, og det har vi selvfølgelig her, så bliver den knaldrød simpelthen. Så i løbet af igen 14 dage, 3 uger, så har den helt røde blade, den her, som vil stå i baggrunden. Det tror jeg faktisk bliver rigtig godt. Sådan der. Og igen, de planter, der er herinde bagved, de får kraftige rødder, og de rødder, de trænger jo ned til det substrat, som vi startede med at lægge ud. Så de får virkelig knald på, når først rødderne har udviklet sig lidt. Og så skal vi igen lige huske at vande det hele herinde her. Her har vi så en håndfuld af Tropicas Aqua Decor. Der er sat planter på sten og på rødder her. Normalt vil jeg ikke komme en anden type rod ind under den her, men da der er sat mos på og så videre, så bliver det dækket af mossen rimelig hurtigt. Så jeg tænker, det går. Men planen er egentlig at placere dem inde under roden her, og så er det en hurtig og nem måde at lave noget, der bare er super flot. En af planterne, der sidder fast på lavaen her, det er en Pogostemon helferi. Det er en af mine favoritter. Hvis man ligesom tænker sig en tapasbar, hvor man skulle have en lille bregne at spise, så vil det være sådan en her, der bliver serveret. Det er helt sikkert. Den bliver meget mere sprød i det og lækker. Men lad nu være med at spise, man får det i maven. Så skal vi smide nogle flere af de der helferier i derovre måske. Godt. Så har vi snart fået placeret alt Aqua Decor hernede i her. Og som man kan se her, så er det jo hurtigt og nemt, og så er det jo ikke nogen sag at være aquascaper, når man har gode produkter. Så jeg synes, det tegner til at blive rigtig godt, det her. Og det, man skal tænke sig til, det er, hvordan det hele ser ud, når det er vokset til. Så det er sådan det grundlæggende her, og så skal vi have plantet en masse Monte Carlo ud i resten af bunden, så vi får sådan en helt grønt tæppe her. Og så skal vi måske finde på noget her til hullet her. Et eller andet, der lige kan stå og shine lidt. Jamen, som jeg sagde, så mangler vi lidt til
hullet derinde, og vi skal da have noget rødt ned i, som giver en eller anden kobling op til de røde blade, der kommer på Lotusen. Så det bliver sådan en fætter her. Jamen, det er jo egentlig bare at være lidt hård ved den. Skille noget her. Så får vi det sidste ned af den der. Og den vil jo fylde et kæmpe område her, og det er hvad der er i en enkelt potte af de her Want to Grow. Så der er masser af planter for pengene. På nogle af de her små træråd, vi satte ind, der var pentafida på, og jeg synes egentlig, det kunne være ret fedt, hvis de også sådan skyder op inde midt i roden her. Så der limer lige nogen ind også. Så en godt ned her, så vi får dem til at komme op ned fra bunden af. Vi har egentlig fået plantet alt i midten her, og så tænker jeg, at vi skal have en grøn, om ikke græsplæne, men i hvert fald så en stor grøn overflade, som bare står her sprød og indrammer det hele. Og der skal vi bruge en Monte Carlo hedder den, og det er en forholdsmæssig nem plante, som i løbet af en måneds tid vil danne en helt tæt tæppe her. Så det skal vi have plantet ned her. Det er vigtigt at sige, at alle de her planter, hvis de skal vokse så hurtigt, som jeg siger, de gør, så kræver det rigtige lys og det rigtige næring og CO2. Så er du i tvivl om, du har det rigtige, så kontakt os inde her i butikken, så skal vi nok hjælpe jer igennem. Så men lad os komme i gang her. Og det er jo egentlig bare at starte fra en ende af og få dem ned sådan med sådan rimelig systematisk. Og man kan ikke plante dem for dybt. Altså, man skal jo kunne se dem. Men hellere få dem sådan godt ned, så de hænger fast. Og så skal de nok komme op igen. Så jeg tænker, at vi skal have lidt ekstra hjælp her, for ellers så bliver jeg træt i armene. Så jeg tænker, at Mathias han kommer og giver med her, og så er det bare at plante. Og så skal vi have noget vand i bagefter. Jamen, så blev vi færdige med at plante til her, og det blev faktisk meget godt, synes jeg. Så nu skal vi bare have noget vand i, og tilsluttet filter og CO2, og så er det egentlig det for i dag. Men henter du noget vand, så rydder jeg op her. Tid at få åbnet for vandet her, og det der er vigtigt, det er, at man ikke bare sjasker vand ned i på fuldt skrue, eller hvad det hedder. At man får spulet det helt op, fordi så vil alle planterne lette, i hvert fald dem i baggrunden her, så skal vi sætte dem ned igen. Så det gælder om at hælde vandet ned på et eller andet. Her var lige hvad jeg kunne finde. Man kunne have brugt en dyb tallerken eller noget andet. Men det der er humlen i det, det er et eller andet sted, at man får vandet ført stille og roligt ned i. Så man ikke får hvirvlet op i bundlaget. Så den der, den fungerer faktisk meget godt. Det kan være, at den skal følge os her fremadrettet. Sådan der, så skal vi lige have monteret et lille filter her. Biomaster 850, termoversionen. Selvfølgelig. Jamen, så kom der vand i, og vi fik startet filteret op her. Der er et par enkelte planter af Mathias', der er røget op. Nej, det kan også være mine, må jeg hellere lige sige, så han ikke bliver ked af det. Men der er faktisk kun et par enkelte planter, der er røget op, og dem sætter vi ned bagefter. Som I kan se her, så er der røget lidt planter op her. Det var vist ikke, jeg selv plantede den der. Det var ikke godt. Men det er jo bare ned med dem igen her. Og igen, jeg synes, det er dejligt med de her små korte pincetter her. De lange pincetter, det er kun for folk, der er bange for at få våde hænder. Så det er i hvert fald nemmere at arbejde med, når man bruger dem meget. At man er lidt tættere på det, man bruger. Det samme gælder sakse. De behøver heller ikke at være 30 cm lange. Og det var vist også en af mine. Og ellers så skal vi jo bare vente på, at det er klar sådan helt op her. Og så får vi taget nogle ordentlige billeder af det.
Og så skal det jo bare udvikle sig over de næste par måneder her, og man kan selvfølgelig komme forbi butikken og se det, og vi vil også sådan løbende lægge noget op herinde på kanalen. Så følg med herinde. Så fik vi det sidste vand i og rettet det sidste til. Filter blev tilsluttet og det hele. Jeg synes, vi er sluppet rigtig godt for resultatet. Noget af det, vi glemte at sige, da vi var i gang, det var, at man skal huske vandskift, når man bruger soil. 50% vandskift hver anden dag de første par uger, så kører det helt meget bedre. Og ellers så vil vi jo løbende komme med nogle opdateringer herinde på Facebook og på YouTube, som I bare kan gå ind og klikke jer på, hvis I vil følge udviklingen af det her. Og I er selvfølgelig altid velkommen i butikken hernede og se det og få en snak omkring det. Så tak fordi I havde tid og lyst til at se med.